Godt, hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har lige set, der er kommet nogle nye pakker ud. Så sådan en pakke der skal vi selvfølgelig have åbnet. Så vi åbner lige en guld her. Vi skal lige se. Der er også kommet nogle promo, men dem gider vi ikke at købe. Så vi laver et look også for jer. Nogle look, det skal jeg kigger heller ikke. Og jeg tror, den er færdig. Bang. Vi fik Ramos. Pesan Parbono. Og ellers ikke noget specielt. Det er noget squat fint. 25 5K. Så den kan vi selvfølgelig bruge. Indsæt. Men godt, det var det jeg havde i min video i dag. Og vi ses egentlig bare igen i morgen, fordi der lægger jeg også en video ud, så